Uanset om man kalder det krig eller væbnet konflikt, og uanset hvilke beføjelser forsvarsministeren har, så er der en gruppe, der får særligt travlt, når F-16-flyene begynder at varme op. Det er journalisterne. Men hvilken rolle spiller medierne egentlig, når Danmark er i krig? Det bliver en helt ny type opgave for de danske soldater. Her letter danske jægerfly. Det var på disse operationsstuer på hospitalet i Basra, at flere hundrede irakere blev bragt ind til en grusom skæbne. Vi har valgt kun at vise slørede stillbilleder fra den barbariske video. Når jeg ikke selv kan tage hen til raffinaderiet, og andre journalister heller ikke kan, så er det faktisk ikke til helt at sige, hvad det egentlig er, der foregår. Ja, det kan være svært at bedrive journalistik om krig og konflikter. Oplysningerne er ofte sparsomme og kilderne få. Blandt andet derfor er medierne igen og igen blevet kritiseret for deres ukritiske krigsdækning. Hej Kim, har du de presseetiske regler liggende her? Det tror jeg faktisk, jeg har. Her. Vær så ret. Tak skal du have. Her i står blandt andet, og som regel nummer 1, at det er mediernes opgave at bringe korrekt og hurtig information. Så langt det er muligt, bør det kontrolleres, om de oplysninger, der gives eller gengives, er korrekte. Tak for det. Alle journalister skulle gerne have læst de her retningslinjer, men alligevel sker der fejl. TV-avisen bragte desværre en forkert historie kl. 21 i går aftes. TV-avisen beklager fejlen. Propaganda er jo krigens allerførste følgesvend. I en sådan en konflikt, hvor der er så meget på spil, er alle parterne interesserede i at sælge deres version og at skjule så mange ting som muligt. Så for journalister at finde ud af, hvad der i virkeligheden sker i krigen, hvem der har ret, hvem der er ved at vinde, hvem der forbryder sig mod menneskeliv, kan være ordentligt svært. Fysisk for dem, der tager derned i en krigszone, overhovedet at komme i nærheden af noget uden at sætte eget liv på spil. Og på hjemmebanen at få de forskellige aktører til at ville udtale sig om det. Ja, alle krigens kilder har hver deres interesse. Og derfor er en af de store udfordringer for krigsjournalistikken også at finde troværdige kilder. Hvis jeg dør om lidt, jamen, så er der ikke noget, der er usagt, og jeg er helt på det rene med, at jeg skal dø, og jeg har accepteret det. Det gør det meget, meget nemmere. De danske soldater har været i krig i Afghanistan i 12 år. Stop! Det er fandme sygt, det her. Skudkammer!
Det er den blodigste konflikt for danske soldater i over 100 år. Hold ud! Det her er soldaternes egen fortælling om, hvordan det er at være i krig. Læg stille, læg stille, læg stille. Helt tæt på og uden filter. Vi skyder igen, ned,